GG. Jeg har så lidt lyst til at lave den her video Og jeg har sagt til mig selv At jeg ikke vil lave sådan en video her Men på den anden side Jeg er jo en kanal. Og, øh, og når der er en eller anden veganer Som der ikke lige har fået sit kød Der begynder at spytte en masse lort ud Så kan jeg sgu ikke begynde øh, Eller så kan jeg sgu ikke lade være med at grine lidt det kan jeg sgu ikke. I kan kalde mig en dramakanal, I kan kalde mig kongedrama, I kan kalde mig Kimstar, men jeg vil nu sige, at uh, jeg vil egentlig bare lige, lige, uh, lige defende mig, uh, mig selv her en gang, fordi hun har lavet en 20-19, hvis ikke hvis I ikke ved, hvad man snakker om, så er Hun har lavet en 19-20 minutter lang video, hvor det er, hun sidder og snakker om, at vi ligesom skal være med at følge, uh, følge Hamza. Fint nok. Men en ting hun også gør, det er at uh, nævne mig rigtig mange gange under navnet Jamestyle, hvor i hun forklarer, at jeg åbenbart har manipuleret mine fans, og uh, jeg ved ikke, hvad der er med hende og ordet manipulation. Jeg laver den her video, øh, fordi jeg ikke finder med i, at en eller anden veganer der skal stå og fylde sin fans med lort. Fordi jeg har ikke prøvet at fylde min fans med lort. Jeg har egentlig bare prøvet på at stoppe alt det her. Og øh, jeg har egentlig også sagt i min anden video, at jeg ikke vil tage det her op igen. Men jeg føler lidt, at det er lidt færre, for det her det handler ikke om ham så længe. Og nu handler det egentlig bare om Kobia, der bare er øh, psykisk syg, og der bare løber rundt og der bare er snot forvirret. Og ikke kun Kobia, også hans far. Og jeg har haft et par samtaler med ham Inde på international Hyggegruppe øh, Og I kan lige se øh, nogle uddrag af nogle screenshots her Som, øh, som hvor han, med, med hans udtalelser derinde og, øh, hans og hans meget lumre udtalelser Og hans meget, nu vil jeg ikke kalde ham pædofil Men jeg vil da sige at hans kommentarer de lægger der op til en, øh, at, han, at han siger At en anden person har en pædofil adfærd Det er det eneste jeg siger, det er det eneste Så må I selv bedømme det Jeg vil lige starte med at gøre en ting helt klar for jer Ham så han er noget af det klammeste Han skal ikke være på de sociale medier Og han er lovet og jeg kan heller ikke lide ham Så er vi det på det rene For det er dog bare nogen der har været i tvivl om Om jeg er på hans side Eller Kobias side Eller Fies side Eller dig side Eller om han har en Paypal konto Eller om hun har en Paypal konto Det har folk været i tvivl om Jeg er ikke på nogen side her jeg overgår egentlig ikke, at den platform, som jeg laver video på, og som mange andre laver video på, den skal blive knippet af to syg mennesker, der har en eller anden fight, i stedet for at de bare lige tager den i privaten og melder det til politiet. Kobi, hun ser i sin video, at jeg, havde, jeg har snakket med Press, og jeg har lavet en artikel med dem. Det er også sandt nok. Men hun, hun prøver lidt at dreje det til, som om, at jeg har kontaktet dem. Fordi hvis vi lige skal gøre en ting klart her. Hamza, han har selv kontaktet. Øh, Nyhedsbyråer og få dem til at interviewe ham omkring det her Det er lidt, det, det lidt halvdeler at gøre sådan noget Synes jeg, øh, men det er sådan set Det er hvad det er, men Matrixpress de kontaktede Selv mig, jeg var faktisk på vej hjem fra øh, OnePlus launch event, så skrev de til mig Hey, øh, vil du medvirke som ekspert I den her artikel vi laver om alt det her øh, YouTube battle, ham så jeg mod Kobe og ting ting, øh, der foregår lige nu På YouTube, og der sagde jeg sådan lidt til ham Jeg er ikke en ekspert og så var han sådan, nej nej, det, er det, det vi siger her i branchen, sådan for folk der ligesom snakker om tingene, der måske har bare lidt styr på det, og ikke helt styr på det. Og der vil jeg så sige, en ekspert der er så en person, der har rimelig fuck meget styr på det, og der vil jeg ligesom indrømme blankt, og jeg har ikke 100% styr på, hvad der er sket. Jeg har fortalt bare i den artikel, hvordan jeg så det, og hvordan jeg havde, hvad havde det, taget al den her information her. Fordi det kunne godt være, at jeg var på Jacobias side, men så skulle hun også stoppe med at lege superheld for jeg gider ikke sådan en person der, der bare skal sidde og lege og lege pædagoger og alt muligt fis over for sådan nogle små børn. Det gider jeg sagt ikke. Hun nævner også, at jeg har gjort det for, for pengenes skyld at skrive til, eller at skrive til jeg, jeg, har ikke fået nogen betaling for Metro jeg, jeg, valgte frivilligt selv at fortælle dem det, fordi jeg tænkte, whatever, det skulle da fint nok det her, hvad, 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 sker der lige af det? Så derefter, der fortæller jeg dem, hvordan jeg har opfattet alt det her, hvordan jeg har opfattet sagen. Ja, hvordan jeg egentlig har set på sagen her. Og det er jo egentlig bare, at øh, der var nogen, der havde løjet, der var nogle fake screenshots, og blandt andet det der, øh, som jeg faktisk sagde i artiklen, jeg sagde, at der var mange af de beviser, der var lagt ud, de var falske. Og så sidder Kobi og bruger som eksempel alle de der 800 beskeder, hun har fået fra forældre. Øh, ja. Har jeg set dem? Nej. Har andre folk set dem? Nej. Jeg kan kun bruge de beviser, du har lagt ind på nettet. Og der var der blandt andet det der med den 11-årige, som der faktisk var fake. Og derfor. Så bliver min mistanke til måske de 10 beviser, du har lagt ud, at så en af dem, der faktisk var du lavet en hel video om, lige præcis det bevis der, det så er så falsk. Så bliver jeg måske lidt øh, mere skeptisk over for de andre beviser også. Derfor siger jeg så til dem, at jeg er ikke sikker på det her. Det har de måske undladt i artiklen, og det sagde de også til mig, at de var undlade noget, men jeg ved ikke, om det var så vigtigt, fordi KB hun ligesom skal lave noget fucking flueknipperi, og så bare gå helt ned i detaljer. Det ved jeg ikke, hvorfor hun gør, men det har hun så valgt at gøre. Jeg tror stadig på alt det lort, han har lavet, selvom jeg ikke har set nogen helt tydelige beviser på det. Jeg tror stadig, han er en, en fag, der stiller penge, der, der udnytter kendte, fordi det der med udnytte kendte, det kunne jeg godt se ham som person gøre. Kobia, hun nævner i sin video, eller hun, hun siger nemlig, at, øh, at, hun håber, at jeg har det dårligt med mig selv, øh, med det, jeg har gjort. Jeg kan ikke rigtig se, hvad jeg skulle have det dårligt med. Jeg har Metro de mig, jeg forklarede dem lidt om sagen, hvordan jeg har set det. Fint nok, hvorfor skulle jeg have det dårligt med det? Øh, jeg har lavet en video, hvor jeg forklarer i, at øh, os også YouTubers, og nu sidder jeg, nu vil jeg ikke nævne nogen navn, men jeg er da næsten sikker på, at jeg snakker på alle vegne, når jeg siger, at vi er pisse træt af, at du ikke bare har fucking anmeldt det til politiet og taget det i privaten, i stedet for at på øh, lande hele YouTube ind i det, og så udnytte den platform, som vi bruger til at lave video på, til at lave content på, den bruger du til at lege politimand og domstol på. Og det er Jeg er sikker på at jeg ikke er den eneste Det er vi pisse af Pisse af det Kobia Vi gider ikke det lort der Det gider vi ikke Problemet ligger lidt i Det jeg prøvede med den video der Det var at få stoppet øh, Alle de videoer der der blev lavet Fordi der var ikke nogen Af de der videoer der blev lavet om ham Der bidrag til en skid De kunne alle sammen Lad os sige der var 20-30 videoer De kunne alle sammen Lade være med at lave en video Og så kunne de give beviserne til dig Eller selv gå til politiet med deres oplevelse I stedet for at starte ud med At lægge det på YouTube Og fortælle om deres historie For vi kan ikke bruge det til en fucking skid Hvad kan vi bruge det til? Jeg tror efter bare fem af dine videoer, at de små unge der, de er blevet hjernevasket til at skulle følge ham, så jeg hvad hjælper det så at finde alle mulige andre YouTuber, der også skal til og så svine ham sig til, i stedet for bare at fucking, altså svine til eller svine til, nu ved jeg ikke om han har gjort det eller men så meld det dog til politiet, du står og siger, at han er kriminel, men det er han vel ikke? Fordi han er ikke blevet ja, altså, han er da ikke blevet meldt til politiet endnu Han er ikke blevet meldt skyldig Så er han jo ikke kriminel Så er han jo ligesom dig og mig Så Han er ikke kriminel Han er bare ligesom dig og mig Du siger også blandt andet i videoen At øh, jeg ikke skal blande mig i en sag Jeg intet har at gøre med og øh, det lægger du rigtig meget vægt på, at øh, jeg har ikke noget med det at gøre, og bla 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 bla. Men jeg synes bare, det er lidt sjovt, fordi du, Kobia, du har gået sammen med måske 10 youtubers. Der er det blandt andet Sejl lige, og Logan. Og der kan vi måske sige, at Fylaursen, hmm, hun er jo indblandet sig lige. Mm, han er måske også indblandet. Men øh, det her det er no hate til Logan. Jeg forstår bare ikke, hvorfor han lavede, valgte at lave en video om det. Phil Aarhusen spurgte selv mig, om jeg gad at lave en video om det her. Men jeg sad sådan lidt tilbage. Jeg havde ikke haft nogen dårlig oplevelse med ham, så, øh, jeg havde ikke nogen beviser, jeg kunne vise frem i den video, udover dem, I sendte til mig. Men, hvis, men det skal jeg kunne stå 100% ved, ellers så står jeg og viser fake beviser, muligvis, til personer. Øh, som jeg egentlig bare har fået tilsendt ved videre Logan, han laver en 10 minutter lang video Det er no hate til Logan det her øh, Han er sgu flink fyre og sådan noget der tror jeg øh, Logan, han laver en 10 minutter lang video Hvor han sidder og forklarer alt det der Hamza har gjort Men Hvordan er han indblandet i det? Det kan jeg ikke se. Logan har ikke haft noget problem med Hamza. Ja, det har han måske, men altså han har da ikke haft nogen af de oplevelser med ham. Det er bare noget, som øh, dig, Kobia og Fjellauersen har fortalt til ham. Det er ikke nogen oplevelser, han selv har haft. Han har intet med sagen at gøre. Men alligevel, så bruger du det som et argument for, at jeg ikke skal sidde her og stå og snakke til et kamera. Hvor stor en, en idiot dig og Hamza er. Det giver ikke rigtig nogen mening i mit hoved at du vælger at bruge det som argument, når du selv har sat otte andre mennesker på sagen til at gøre fuldstændig det samme, hvor de ikke har en skid med sagen at gøre. Jamen men øh, det er et budskab. Min video. Det var også et eller budskab med folk, de skulle lade være med at lave de her fucking videoer og gå til politiet. Det var budskab i min video. Men du sidder bare og siger, at der er ikke noget budskab i videoen. Du er ikke på min side, du er ikke på hans side. Nej, jeg er, ikke nogen, jeg er ikke på nogen af jeres sider, fordi der er ikke noget herinde, der trykker. Der er ikke noget her. Ved du hvad? Nej, der, der er bare ikke noget her, der virker på både Hamse og Dijkovia. Der er ikke noget, der virker derinde. Og hvis jeg nu skulle sige, at jeg blander mig i sagen, så vil jeg faktisk sige det sådan her. Man kunne lidt stille op på den her måde. Hvis jeg nu sidder herhjemme på mit værelse i Aalborg. Øh, og der nu er et slagsmål i København. Skulle jeg blande mig i det? Øh, nej, det skulle jeg nok ikke, for jeg kunne ikke blande mig i det. Øh, så derfor vil jeg nok ikke blande mig i det. Øh, det, var jeg vel, det var jeg lidt det samme, som hvis jeg nu slet ikke var YouTuber. Jeg, jeg, stod bare og kiggede på sidelinjen. Jeg så der den der store øh, krig, der var inde på YouTube med, mod øh, ham og dig. Men hvis jeg nu var på gaden der over i København, hvor de der de var i slagsmål, så kunne jeg vælge at gøre to ting. Jeg kunne vælge at tage sagen i egen hånd, hvilket du har gjort. Og det vil måske være at så rykke fra hinanden, men det vil nok gå ud over mig selv på et eller andet tidspunkt. Og det er det et eller andet sted også med at ud over dig selv. Eller jeg kunne vælge at stå 50 meter væk, ringe til politiet og sige, at der er slagsmål her, her på strøget i København. Nu ved jeg ikke, hvor klog du er, Kobia. Men du lader til, Virkelig rimelig klog, vil du i hvert fald gerne vise dig som i din videoer. Hvad synes du så er klogest? At jeg selv gik ind, og så skilte de der to gutter, der var i flæsket på hinanden, og bare ville smadre hinanden fuldstændig. Eller at jeg valgt at ringe til politiet, og så få dem til at klare sagerne, fordi det er trods alt dem, der har lov til at gøre noget ved det. Jeg ved godt, at du har set min video, men du har ikke valgt at kommentere på det. Men jeg vil godt have, at du faktisk, hvis du ser videoen til det her tidspunkt, jeg så ikke din video før i går aftes klokken øh, halv to, og hvor jeg blev så pisse sur over det, der at du sad og fortalte, fordi der var bare så meget mundlort, du sad og lukkede ud, så det sagde noget. Jeg vil godt, hvis du ser den her video, hvad vil du have gjort? Vil du selv have skilt de der to personer fra hinanden, eller vil du have ringet til politiet? Det vil jeg gerne lige høre. Jeg synes egentlig bare, at du på tænke over, hvad der er din far, I faktisk har gang i lige nu. Fordi det her det er også med, og det er også endt med, at din far han også er indblandet nu, og han også har lukket rigtig meget mundlort ud. Fordi I er to snæversynede personer, der slet ikke kan se, hvad fuck det er, I er gang i. Det kan I ikke. Jeg vil selv, jeg vil godt indrømme. Øh, at jeg godt kan se, når jeg laver fejl. Og det har jeg også gjort før i tiden. Men Kobi, jeg, ved ikke, hvordan i dit hoved, du ikke kan se, at det er forkert, at du sidder, først og fremmest, du ikke gider at melde det på men at du sidder og laver 8-9 videoer på YouTube, og slet ikke på nogen måde kan se vores argument med, at det får for views. Fordi du kunne nemt lave en video, der tog en time, det hele lagt sammen, og det har du ikke gjort. Det har du ikke gjort. Og samt, du har lavet en video, hvor du forklarer om alt det her. Du har et rimelig vigtigt budskab, men det vigtige budskab har lige fem reklamer ind imellem. Og jeg ved jo også godt, at min video, hvor jeg siger, hun skal stoppes, der er også sådan 4-5 reklamer på. Det er jeg godt klar over. Men jeg har aldrig sagt, at det ikke er for views. Det vil jeg ikke selv sige, det er, fordi den video er gået over al forventning. Men altså, det er vel bare en lille bonus. Men alligevel, når du kommer med sådan et rimelig vigtigt budskab, og oh, vi skal stoppe ham her, han er det værste, der er på jorden, vi skal, vi skal have i med sociale medier, så kan jeg ikke tage dig seriøst, når du har fem reklamer på. Og når du heller ikke siger, det for views, altså, du kan ikke sidde og bruge dit argument med, at det er for pengenes skyld, at jeg sidder og gør det for pengene. Når du selv sidder med fem reklamer på en video, som du ved, der bliver set rigtig mange gange. Jeg satte sig bare på mine viewers, de ligesom så den video der og tænkte, hende der kobier der, hun er helt væk. Og det tror jeg også, de fattede, og det tror jeg også, der var mange andre, der fattede. Fordi øh, den er noget rimelig langt, den video. Samt at jeg vil godt sige at jeg har intet at gøre med den der TV, øh, TV MidtVest artikel der Det var ham så han har selv sagt til de der ting eller stod for den der artikel der eller så havde han eller så var det er dem der han, vi har, han har nemlig skrevet til mig og jeg har tænkt sådan altså, jeg har ikke noget problem med det du skriver bare løs Han sagde til mig at, øh, at det var at de selv har lagt den der Så jeg har ikke haft noget med den der TV MidtVest artikel at gøre Jeg har kun haft noget med den der Metro Express artikel at gøre Øh, hvor jeg så har sagt til dem jeg bare de bare ringer mig op jeg har snakket lige for hjertet af hvad jeg, hvordan jeg har oplevet det her og så lagt på igen det var det eneste jeg har gjort i den artikel Hamza han er uden tvivl blevet trending topic og det tror jeg også at vi godt kan vi godt kan blive enige om her at KBD øh, på grund af dig og dine 9 til 10 videoer omkring øh, Hamza og der er nok måske nogen, der sidder og siger, jamen hun har jo kun 4-5 videoer, ja. Men hun har slettet nogen, hun har gjort nogen skjulte. Hun har endda selv sagt at en video, hun har lagt ind på en playlist. Den kan I sikkert også finde. Det kan jo godt være, hun sletter det efter den her. Det ved jeg så ikke. Det håber jeg ikke, hun gør, fordi så virker hun bare som en større bøv, Men hun har en playlist, hvor der har været omkring 8-9 videoer i hvert fald. Omkring ham så. Du har hjulpet det til, at det her det bare er blevet et emne, man kan snakke om for views. Fordi et eller andet sted, hvis du ikke har begyndt på det der, så kunne jeg ikke sidde og lave den her video her. Så ville jeg ikke kunne have lavet den der video, hvor jeg sagde, hun skulle stoppes. Så har jeg måske ikke fået så mange subs på det. Så har jeg måske ikke fået så mange views på det. Men du har for helvede selv startet det. Så du kan ikke sidde og Udover, at der er nogle folk, der bare hopper på vognen og begynder at snakke om det. Det vil jeg ikke sige, at du kan sidde og tude over. Det vil jeg ikke sige, at du kan. Jeg vil egentlig gerne slutte den her video af med at sige, at øh, Kobia og øh, Papa Kobia. Jeg synes, at øh, nu vil jeg ikke sidde og bruge øh, dit ordforråd som øh, forkasteligt og manipulation 15 gange i løbet af en video. Nej, jeg vil bare sige, at øh, jeg synes fandme, at det er sygt, at det er i gang i. Fordi en øh, ting er, Kobia, hvad du sidder og laver på nettet. Men nu har din far også indblandet sig. Og han har blandet sig rigtig meget Fordi jeg har jeg, jeg, tror Hvis I godt vil have det Jeg kan godt smide et øh, link ned under her Hvor I kan se alle de mærkelige udtalelser Som øh, Kobias far har lavet Og det er en ikke for at udstille ham Og det er, må jeg egentlig også godt øh, Altså vise de her screenshots Fordi jeg er på en Facebook gruppe Som der har været tilgængelig for 70.000 mennesker Og jeg kan godt sige at Hver og en person har siddet og skraldgrinet Over øh, Kobias fars opførelse i gruppen For den er så mærkelig Og den er så snæversynet som noget kan blive Han kan slet ikke se Hvad det er sin datter har gang i og oh, han kan slet ikke se, at der bare er noget af det, der er galt. Han vil slet ikke indrømme det. Enten er en pisse stedig, ellers er han bare noget af det mest snæve synet jeg nogensinde har set. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med i den her video. Jeg gad jo egentlig som sagt ikke at lave den, men jeg følte, at jeg ligesom var nødt til at, ligesom nødt til at beskytte mig selv her, fordi hun har siddet og lukket så meget mundlort ud, at det er helt sygt. Og jeg følte egentlig også, fordi jeg ved, at der er nogle YouTuber, der er meget utilfredse med det her. Og jeg følte lidt, at jeg kan sagtens sidde og bruge min kanal til det, fordi jeg ved godt, at den ikke er reklamevenlig. Jeg ved godt, at den ikke er ad advertisement friendly. Det er altid noget der. Den er ikke alt det der lort der, som de andre kanaler er. Den er ikke i, i, god stand, kan man sige det. Så jeg vil sige, at jeg vil ligesom bare bruge min situation her til ligesom, eller bruge min kanal her til at, til at komme ud med det ord her, fordi jeg ved, at jeg snakker på rigtig mange YouTubers vejen. Jeg har en anden, der snakket med mange af dem, at de synes også, at det er gået alt for vidt det her. Altså, selvom de ikke vil sige det i en video, men det er egentlig også bare fordi, de heller ikke vil fløden eller give, uh, give her mere opmærksomhed. Men, det har jeg sgu ikke noget problem med, fordi... Hun har siddet og kaldt mig en, en pædofilstøttende, for hun har ment, at jeg har, at jeg har støttet ham, så jeg vil ikke kalde ham så pædofil. Men det kalder hende og hans far. Nu vil jeg nok kun gå så langt at sige, at det er faktisk kun hendes far, der har gjort det. Men de er lidt i samme bås nu, fordi de har siddet og bakket hinanden så meget op. Eller Bjarne har i hvert fald sin datter op. Så KB, jeg vil sige, at din far har trukket dig med i faldet her. Men de har kaldt mig pædofilstøttende, og de har kaldt mig en manipulerende 15-årig knægt. Hvad har det at noget at gøre med, at jeg er 15 år? At det jeg siger, det er bare, skulle være mere dumt eller mere falsk, eller hvad det er. Det kan jeg Xa. Bare fordi jeg er 15 år, så, øh, så er det ensbetydende med, at jeg er dum. Du har endda selv lavet en debatvideo, hvor du sidder og snakker med en 16-årig tøs om aldersforskel. Om det er mærkeligt, at I hænger ud og alt mærkeligt. Du, er, det er sådan nogle dumme argumenter, du har brugt. Snart dum, det mener jeg. Det mener jeg. Tak fordi I så med. Spis jeres kød. Hold jer munder. Og øh, så ses vi i næste video.